Jeg vil vise, hvordan man kan skabe sig overblik over et grupperet observationssæt ved at stille det op i en tabel. Og det konkrete eksempel, det drejer sig om aldersfordelingen på Læsø. Og Læsø, det er den lille ø, der ligger heroppe midt i Kattegat. I Danmark registrerer myndighederne mange oplysninger om den enkelte borger. Blandt andet bopæl, indkomstforhold, familiestatus, uddannelse og altså også alder. Og nogle af de oplysninger er faktisk offentligt tilgængelige i anonymiseret form. Og jeg har været inde på statistikbanken.dk, som er en gratis service på nettet fra Danmarks Statistik. Og her har jeg fået udtrukket nogle oplysninger om borgerne på Læsø den 1. januar 2014. Så jeg kan altså se, at der var 8 nulårige og 7, der var 21 år, og 10, som var 86 år, og så videre. Og jeg kan også se, at der i alt på Læsø var 1.808 beboere den 1. januar 2014. Men selvom de her oplysninger jo er meget detaljerede og informationsrige, så giver de jo ikke noget umiddelbart overblik. Så nu vil jeg prøve at stille dem op på en lidt anden måde, og prøve at gruppere dem sammen. Så helt konkret vil jeg prøve at gruppere dem i 10-års intervaller. Så jeg vil lægge alle borgerne fra 0 til 9 år sammen, se hvor mange er der i den aldersgruppe, og fra 10 til 19 år og så videre. Det er det, jeg har gjort her. Så nu kan jeg se, at der er 121 i aldersgruppen fra 0 til 9 år, der er 152 i aldersgruppen fra 10 til 19 år, og så videre dernedad. Og den sidste aldersgruppe fra 90 til 99, dem er der 25 af på Læsø. Men lad os lige snakke lidt om, hvad det betyder, hvad aldersgruppen 0 til 9 år betyder. Og der har jeg lavet et aldersinterval her, eller en tallinje, der repræsenterer alderen henad. Og i aldersgruppen 0-9 år, den tilhører man lige til man har 10 års fødselsdag. Så når man spørger et barn, hvor gammelt det er, og det siger 9 år, jamen, så betyder det, at det er, har ikke haft 10 års fødselsdag endnu. Så det kan godt være 9 år og 11 måneder og 30 dage. Så aldersgruppen fra 0-9, det er altså fra nyfødte, og så lige til man har 10 års fødselsdag. Og i det splitsekund, man har fødselsdag, der skifter man så over til den næste aldersgruppe. Så i virkeligheden, så kunne man skrive aldersgruppen fra 0 til 9 på en matematisk måde, nemlig som et interval fra 0 til 10, hvor 0 ikke er med, og 10 er med. Fordi 10, man er kun lige præcis 10 i det øjeblik, man har fødselsdag, og minuttet senere, så er man mere end 10, og så ligger man faktisk i det næste interval, som jo så er fra 10 til 20. Fordi aldersgruppen fra 10 til 19, det består jo af personer, som har holdt 10 års fødselsdag, men ikke 20 års fødselsdag. Så det er altså det, der ligger i intervallerne. Så når vi kigger på, hvor mange der ligger i de forskellige aldersgrupper her, så kan vi se, at den aldersgruppe, der er flest i, det er den, der hedder 60-69 år. Dem er der 415 af. Det er den aldersgruppe med flest beboere på Læsø. Og det siger vi så, at typeintervallet er intervallet fra 60, og så bliver det jo til 70. Så det er de beboere, som har holdt 60 års fødselsdag, men ikke 70 års fødselsdag. Så det er typeintervallet. Her har jeg så tabellen, hvor aldersgrupperne nu er skrevet som intervaller. Og faktisk så kalder vi dem generelt for observationsintervaller, men kort tit bare interval. Hyppigheden, ja, det er faktisk bare antallet. Og hyppigheden, den kalder man også i virkeligheden intervalhyppigheden. Det vil sige, det er antallet af
observationer i de forskellige intervaller. Så vi har altså 121 observationer i intervallet fra 0 til 10. Og der ligger jo ikke andet i det, end at der er 121 beboere på Læsø, som er mellem 0 og 10 år gamle. Og det næste, vi skal kigge på, det er frekvensen. Fordi det er også tit, man gerne vil vide, jamen, hvor mange procent af beboerne ligger i de forskellige aldersgrupper. Altså hvor mange procent af beboerne er fra 0 til 10 år, er fra 10 til 20 år osv. Og den kalder man faktisk også intervalfrekvensen, men ofte kort bare frekvens. Og hvordan kan jeg så regne det ud? Ja, jeg ved jo, at der er 121 beboere i aldersgruppen 0 til 10 år. Og der er i alt 1808 beboere på Læsø. Så 121 divideret med 1808, det giver 0,067. Og det er jo det samme som 6,7%. Man husker, at når vi skal omskrive et decimaltal til et procenttal, så flytter vi bare kommaet to pladser. Så frekvensen for intervallet 0-10, det er altså 6,7%. Og det betyder, at 6,7% af beboerne på Læsø er mellem 0 og 10 år gamle. Så kan vi se på det næste interval, den næste aldersgruppe. Der er 152 personer mellem 10 og 20 år, så det er altså 152 ud af 1808. Og det er det samme som 0,084. Og det kan jeg skrive som 8,4%. Så her har vi frekvensen 8,4%. 8,4% af observationerne ligger fra 10 til 20. 8,4% af befolkningen er mellem 10 og 20 år. Og jeg kan regne alle de andre frekvenser ud på samme måde. Hvis jeg gerne vil besvare spørgsmål af typen, hvor mange procent af beboerne på Læsø er under 30 år, ja, så har jeg jo brug for at lægge procenter sammen. Så må jeg jo lægge 6,7 og 8,4 og 3,9% sammen for at finde ud af, hvor mange procent der er under 30 år. Og det kalder jeg den kumulerede frekvens. Eller det kalder vi den kumulerede frekvens. Så nu laver jeg lige en ekstra søjle i tabellen til den kumulerede frekvens. Så den kumulerede frekvens for det første interval, hvor mange procent er under 10 år, ja, det er jo bare det samme som frekvensen. Det er 6,7% af beboerne er under 10 år. Hvor mange procent er under 20 år? Ja, det må jo så være 6,7 plus 8,4. Så det er 15,1% af befolkningen, som er under 20 år. Og hvis jeg så lægger 3,9% til det tal, så får jeg 19,0%. Og det betyder, at 19,0% af befolkningen er under 30 år. Så har jeg fået regnet alle de kumulerede frekvenser ud. Og læg mærke til, at den sidste kumulerede frekvens, den er 100%. Og det betyder altså, at alle beboerne på Læsø, 100% af beboerne, er under 100 år. Der er altså ikke nogen på øen, som er ældre end 100 år. Og lad os prøve at se på betydningen af nogle af de her tal i tabellen. Så lad os slå ned på aldersgruppen 30-40 år og kigge på, hvad de her tal betyder. Først er der tallet 113, altså hyppigheden 113. Det betyder, at 113 af Læsøs beboere er mellem 30 og 40 år gamle. Så har vi frekvensen 6,3%, og det betyder, at 6,3% af beboerne på Læsø er mellem 30 og 40 år gamle. Og endelig har vi den kumulerede frekvens 25,2%, og den betyder, at 25,2% af befolkningen på Læsø er under 40 år gamle. Så det her, det var altså et
eksempel, hvor vi fik opbygget en tabel og fik lidt mere overblik over aldersfordelingen i en befolkningsgruppe. Og kolonnerne i tabellen, det er altså observationsintervallerne. Det er intervalhyppigheden, hvor mange observationer ligger der i de forskellige intervaller. Det er intervalfrekvensen, hvor mange procent af observationerne ligger i de forskellige intervaller. Og det er den kumulerede intervalfrekvens. Det er, hvor mange procent af observationerne, som er mindre end de forskellige værdier, der er de højere endepunkter af intervallerne.